Så ligesom når vi starter ud med at lave den her lykke, så gør vi det her igen. Eneste forskel er, at nu strammer vi ikke ind, fordi det her det bliver vores ring. Så vi stikker vores nål igennem, gør klar, men vi lader den her blive, og så laver vi en luftmaske. Og så går vi ellers i gang med at lave helt normale fastmasker. Men i stedet for at proppe den ind i hul, så propper vi den ind i ringen. Og det kan godt være lidt tricky. Så det var en. Så laver vi nummer 2. Igen ind, hiv fat, træk igennem begge. Så har vi lavet 3. Skal op og lave 6. Og den 6. For det der nu er det smarte, det er, at den her, der kan vi styre hullet herinde. Så når jeg nu trækker og bruger lidt ekstra kræfter, så bliver det til en ring med et lille hul. Ønsker jeg så at fortsætte på den her ring, så kan jeg arbejde mig videre. Så starter vi ud her med at komme ind og lave en fastmaske.